vi ud og bade. Og far har lavet hovedspring i. Og her er der, Frederik, 4 kilometer dybt. Det er jo ingenting. 4 kilometer. 4 kilometer, eller? Du havde Nu fridykker. lige meget, hvis det var bare 3 Du havde meter fridykker vand. her, jeg godt klare ned til bunden der. 4.000 meters dybde. Så det får jeg først. Så vær forsigtig, når I... Nanne var den første! Jeg har taget med. Jeg tror ikke, det sker noget med, at du har Dejligt, hva'?